Ja. Hej igen. Der er flere, der har sådan reageret på bogens titel. Jeg tror godt, jeg kunne dø nu. Især vores veninde Birgit fra Kalmar var helt oprørt over titlen. Og det tror jeg godt lige, jeg vil forklare. Den udspring er, at vi så den der serie, der hedder Le Bureau de Legendes, altså på dansk falsk identitet, hvor man følger nogle franske spioner. Og så er der en scene, hvor vores hovedperson Paul Lefebvre ligger på et hotelrum i Beirut sammen med hans palæstinensiske elskerinde Nadia. Og de har lige haft vidunderlig elskov, og Nadia, hun strækker sig på sengen og siger, jeg tror godt, jeg kunne dø nu. Og det er i den ånd, at titlen den skal ses. Men det skal også ses på en anden måde, hvis jeg nu sådan skal være lidt mere alvorlig omkring mig selv. Altså, 70 år. Jeg har aldrig haft travlt med at nå noget, og alligevel har jeg nået meget. Eller som Neil Young siger, when I was faster, I was always behind. Altså, jeg er kommet dertil i livet, at jeg ønsker ikke mere i livet. Jeg har ikke noget, jeg sådan tænker, at det skal jeg nå. Det skal jeg gøre. Og det kan man jo godt møde mennesker, der har nogle hele lister og sådan nogle ting. Sådan har jeg det ikke. Altså, jeg har langt overgået det, jeg egentlig troede, livet var. Livet, det er jo en blanding af sødt og salt. Mit ønske til livet, når jeg siger, jeg kunne godt dø nu, det er at leve et fredeligt liv her i Gilleleje sammen med Lene, der filmer det her. Og mit eneste ønske, sådan på det helt personlige plan, det er, at jeg får det bedre med min krop. Altså, at min krop begynder at arte sig bedre ud fra den medicin, jeg har, fordi jeg har neuropatiske smerter nede i lænden, og den medicin gør, jeg har taget kilo på. Det vil jeg gerne ud af det. Men det er sådan noget helt privat noget, at jeg godt have det bedre med min krop, men sådan overordnet set med livet, jamen der tror jeg godt, jeg kunne dø nu, hvis det var sådan. Hej for nu.